Når man læser meget en ledelseslitteratur, når man hører mange konsulenter tale og politikere på samme måde, så kan de så mange store ord, så kan de så mange fine ord. Men når man bruger alle de store ord, alle de fine ord, alle flosklerne, så skaber man afstand. Vi har muligvis fået et afstandssamfund, hvor vi har den snakkende klasse, og så har vi alle os andre, der ikke rigtig kan følge med i alle de fine ord, man skal passe på med at bruge alle de fine ord. Man skal passe på med at bruge alle flosklerne. Man skal bruge små ord. Der er ikke et problem, der er så stort, at det ikke kan udtrykkes eller siges med jævne ord. Det er ikke enten norske samfundsteoretiker og kriminolog, Dels Christi, der har sagt disse vise ord. Der er ikke et problem så stort, at man ikke kan sige det med jævne og almindelige ord. Alle flosklerne, det dur ikke især konsulenter, muligvis især HR-afdelinger, kan let bruge sådan en konsulent-lingo, som det hedder med et uforståeligt ord, altså et konsulentsprog, hvor man ikke rigtig ved, hvad der menes. Hvad med at gå direkte til sagen? Hvad med at sige, hvad det handler om? Sig det med små ord jævne ord, og lad være med alt det her akademiske og højdragende sprog, som bare skaber adskillelse. Nej, vi skal kunne udtrykke os jævnt og muntert med små og enkle ord. Du har nu set uh, vores serie om ledelse med et narrativt perspektiv. Vi har lavet 18 videoer med forskellige aspekter af ledelsesarbejdet, af hvordan man skaber et team, af vigtigheden af at stille spørgsmål, at det er gennem det at stille spørgsmål, at man skaber refleksion og muligvis kreation, at man får skabt noget nyt gennem sine spørgsmål, at man får magt gennem sine spørgsmål, at man skaber retning og perspektiv gennem sine spørgsmål. Hvis du har lyst til at lære mere om det narrative perspektiv på ledelse, ja, så kommer der en lille salgstal her. Det må du meget undskylde, men vi har jo en toårig efteruddannelse, vi har kortere kurser, vi har efteruddannelser i Aarhus, i Snækkersten og, og på Kreta, fire uger på Kreta, det vi kalder skandinavisk leder- og konsulentuddannelse, for husk på, at som leder skal du kende dine teorier, du skal kunne dine metoder, du skal have mulighed for at tale om de problemer, du oplever i dit ledelsesarbejde, og du skal se sammenhængen mellem dine teorier, metoder og de problemer, du oplever i hverdagen. Du skal altså have et fællesskab, hvor i du kan tale om dine problemer. Først der, hvor der er fællesskab, kan der komme, kan der komme ordentlig retning. Så jeg håber, du fortsat har lyst til at følge og være med i book's arbejde. Men tak fordi du har fulgt med. Ha' det rigtig godt.